Og der har jeg meldt mig til det der. Nok ikke så meget vægen om Suezkrisen, men nok mere med lidt mulighed for lidt eventyr at komme ud i verden. Jeg var værnepligtig ved Kongens Jyske Fodregiment i Fredericia. Og på det tidspunkt, der var Suezkrisen startet i 1956. Nasser, hvor han blokerede Suezkanalen, det var noget, man sådan lige læste om i overskrifterne i avisene. Og vi talte meget om det i Fredericia, fordi den første chef, det var legendariske Oberst Engholm fra Fredericia. Og der har jeg meldt mig til det der, nok ikke så meget vægen om Suezkrisen, men nok mere med lidt mulighed for lidt eventyr at komme ud i verden. Og jeg var en ud af to personer ved Kongens Jyske, der så blev udtaget og kom til Gaza. Og der havde vi for eksempel 6-8 timers engelsk og 6-8 timers arabisk. Personligt kunne jeg ikke engelsk, jeg har ikke haft engelsk i skolen, men det var hvad vi havde der 6 timer af hver sprog. I et af teltene fortæller feltpræsten lidt om det land, de befinder sig i, og om de omkringliggende landes og byers rolle i bibelhistorien. Og jeg har jo kun hørt om Egypten og Israel i bibelhistorie og geografi. Man kendte ikke noget. Det var langt væk. Det var ikke charterrejser dengang. Og jeg har et gammelt sort-hvid foto, som stammer fra en befalet orlov i Kairo, hvor jeg sidder på toppen af Keopspyramiden. Det har jeg jo aldrig nogensinde drømt om, at det skulle overgå sådan en knægt med 8 års skoleuddannelse og skulle havne sådan et sted. Størst interesse er der naturligvis for at se pyramiderne, der ikke ligger ret langt fra Kairo. Alene det at komme derop, og det var ikke lovligt. Der var nogle unge studenter, studerende, egyptiske studerende, som tjente lidt håndører ved at guide os op og, på toppen, og det måtte man ikke. I den daglige tjeneste, der havde vi jo ikke sådan direkte kontakt. Ja, du kunne komme ned og bade på stranden nede ved Gaza by. Meget specielt, det var også at komme til Sharm el-Sheikh på sydspidsen af Sinai-halvøen. Og det havde danskerne jo også på skift med nordmændene og finnerne vagten nede. Vi var langt væk hjemmefra der, og vores opgave var at kontrollere sejladsen ind i Aqaba-bugten til havnebyen Alat. Og det var jo en stolt oplevelse at komme der. Når der kom et dansk skib, så kippede man jo med Dannebrog, henholdsvis fra skibet og fra land. Det var langt hjem fra Sharm el-Sheikh der, men en kæmpe oplevelse.